Så et af de første minder, jeg har, det er lægen, der beder mig om at vrikke mine tæerne, fordi han skal være sikker på, at jeg ikke er blevet lam. Jeg hedder Claus. Jeg er 40 år gammel og var som 26-årig i 2008 ude for et omfattende trafikuheld. Der er mørkt på motorvejen, ikke? Og pludselig så mister min kæreste herredømmet over bilen, da hun rammer et dørdyr, hvilket gør, at bilen den snurrer rundt, og vi holder simpelthen på tværs af motorvejen. Hun ser hurtigt, at der kommer en bil med meget høj hastighed. Hun når så væk fra bilen, og det gør jeg ikke. Og jeg bliver så smidt hen imellem autoerne, der er i midterrabatten, og lander sådan med ryggen henover det og falder ned imellem. De finder så ud af, at jeg har mistet 3,5 liter blod i indre blødninger. Mit knæ det er revet led. Alle mine ribben er brækket. Min mild den er sprunget. Min bugspytkirtel den er blevet revet over flere steder. Jeg har fået et voldsomt slag lige i frontalrappen, og min nyre den er simpelthen i tur også. Alt i alt har jeg været igennem 9 operationer, hvor den sidste foregik i 2016. Uheldet skete i 2008. Jeg blev tilbudt at få førtidspension dengang jeg var 26, så det havde jeg absolut ikke brug for. Jeg ville hellere ud og arbejde, og havde gået med drømmen om at starte en ny uddannelse og prøve noget andet. Ikke? Og blev i 21 færdig som kandidat fra IT-universitetet, hvilket jeg er super stolt af. Du kan donere blod hver 3. måned, så det gør jeg. Det var noget, der virkelig hjalp mig på et tidspunkt, og det er noget, at jeg har brug for, at der kan hjælpe andre. Så det er en vigtig ting at gøre.